That's cool. Ja, mit navn er Claus Wiebe. Jeg kommer fra Aarhus og til daglig underviser i det nye semester på menighedsfakultetet. Og den her uge har jeg været her på Hjallerup Bibelcamping, og det har jeg været glad for. Og nu står vi her og skal have bibeltime. Og vi er ude i et projekt, hvor vi prøver på at nærmest to drømme, som det er min påstand i virkeligheden, er en drøm, eller to visioner, som er en vision, dybest set visionen om det perfekte fællesskab, og visionen om den store vækkelse. Er dybest set en vision om, at alle folkeslagene må komme sammen foran Guds trone og tilbede ham, fordi han er værdig, og fordi han er god. Det er visionen, sådan som den hellige skrift ruller den op for os. Den hellige skrift taler ikke så meget med et abstrakt begreb som det perfekte fællesskab. Den taler om en virkelighed, om folkeslag, mennesker, kød og blod, som Gud har en mening med, og en plan for, en vision for. Og vi var i går sammen om historien om Jakob og Esau, for at tydeliggøre, at det handler ikke om begreber, det handler om mennesker. Og om hvordan det hele går i stykker for dem. Og vi sluttede et meget barsk sted. Det sted, hvor det gamle testamente slutter. Med nogle meget hårde ord om den ene af de to brødre, nemlig om Esau. Herren elsker jer, jeg elsker jer, siger Gud i Malakias' bog, men jeg elsker Jakob og hader Esau. Som vi vist også sagde i går, så det er ikke sådan, vi er vant til at tale om Gud. I hvert fald ikke den måde, jeg selv er vant til at tale om Gud. Hvad skal man stille op med nogle udsagn om, at Gud han hader Esau? Den kristne tradition har forskellige bud på, hvad man kan stille op med sådan et vers. Eller forskellige bud på, hvordan man skal tolke det. For det er ikke vores opgave at stille noget op med det jo. Men det er vores opgave at prøve på at forstå det. Kristne har reagerer på forskellige måder, når de møder sådan vers her. En måde kunne være, at man taler om, at der er forskel på det gamle og det nye testamentets Gud. Det er ikke så traditionelt, så glad for at gå den vej. Af gode grunde. Fordi at Jesus kalder det gamle testamentets Gud for sin far. Han beskriver sig selv som den, der kommer for at gøre sin fars vilje. Jesus distancerer sig ikke fra sin far. Han beskriver sig selv som den, der er et med sin far. Og Jesu far er den Gud, vi møder i det gamle testamente. Man kunne også tolke ordene om Guds had til Esau allegorisk. Det vil sige billedet. At Esau er et billede på noget, som Gud han havde. Gud havde ikke nødvendigvis Esau, men det som Esau er et billede på, kunne man sige. Det er bare næsten altid en blindgyde at give sig til at tolke skriften allegorisk eller billedligt. Vi fører altid til, at vi læser vores egen forståelse ind i skriften. Vores egen tanke om Gud ind i skriften, og de matcher ikke nødvendigvis skriftens billede af Gud. Så kan man gå med vores reformerede brødre og søstre i troen, som slet ikke har noget problem med Malakias' bog, kapitel 1, vers 2. Fordi at Gud han er fri til at elske og fri til at hade, og Gud gør ingen uret, hvis han hader. Guds had er et retfærdigt had.
vil vores reformerede brødre og søstre sige. Men som vi skal se om lidt, så er der et alvorligt problem med det synspunkt. Måske man kan forsøge sig noget med, at hadet ikke nødvendigvis er kærligheds egentlige modsætning. Når man hader en, så er der stadigvæk nogle følelser på spil. Så er der stadigvæk noget på spil. Det bedste er måske at lade være med at kloge sig alt for meget på, hvordan det skal forstås. Måske man kan sige noget i stil med, at Malakias' bog kapitel 1, vers 2 er Guds ord, men det er ikke Guds sidste ord. Jeg tror, at Paulus' argument i Romerbrevet kapitel 9-11 giver os lov til at sige noget i den stil. Malakias' bog, kapitel 1, vers 2, hvor Gud taler om, at han hader Esau, det er Guds ord. Paulus refererer selv til det skriftsted i Romerbrevet kapitel 9. Men det har vist sig, at det ikke er Guds sidste ord. Måske har Gud fortrudt sin dom over Esau og edomitterne. Det gamle testamente beskriver Gud som en, der er sent til vrede og rig på troskab. Det gamle testamente beskriver også Gud som en, der kan fortryde ulykken. Den ulykke, han har planlagt på grund af folkets synder. Dybest set må man bare sige, efter min mening, at i lyset af det nye testamente, så er det nødvendigt at modificere ordene fra Malakias' bog, kapitel 1, vers 2. Hvordan man så end skal forstå ordene om Guds had til Esau, så er det nødvendigt på baggrund af det nye testamente at modificere det ord. Især kan man se det, hvis man dykker lidt ned i Paulus' måde at tænke på, og tænke om Gud på, og Jesus på, og frelseshistorien på. Paulus skriver flere steder, at Jesus døde på korset som et udtryk for Guds kærlighed. I Galaterbrevet kapitel 2, vers 20 siger han, jeg lever ikke længere, selv Kristus lever i mig, og det liv, jeg lever, lever jeg i troen på Guds søn, som elskede mig og gav sig selv hen for mig. Som elskede mig og gav sig selv hen for mig. Han gav sig selv hen for mig, og det er et tegn på, at han elsker mig. Guds kærlighed viser sig ved, at Kristus døde for os, mens vi endnu var syndere, siger Paulus i Romerbrevet kapitel 5, vers 8. Det, at Jesus dør på korset, er et udtryk for kærlighed til... Ja, til hvem? I 2. Korinther kapitel 5 taler Paulus om Jesus, som ham, der døde for alle... For at de, der lever, ikke længere skal leve for sig selv, men for ham, som døde og opstod for dem. Jesus døde for alle, for at de, der lever, ikke længere skal leve for sig selv, men for ham, som døde og opstod for dem. Hvis du er vokset op i en kristen sammenhæng, så gætter jeg på, at den tanke her ikke er ny for dig. Men hvis du har vokset op i synagogen på Jesu tid eller på Paulus' tid, så er det ikke sikkert, at den her tanke var naturlig for dig. At den lå på ryggraden af dig. Paulus var bekendt med traditionen fra Malakias' bog. Han nævner det selv i Romerbrevet kapitel 9. Måske var han bekendt med den tradition fra sin farisæiske fortid. Men på et tidspunkt så fik Paulus en åbenbaring af Jesus Kristus. Og på en eller anden måde, så blev han overbevist om, at Jesus Kristus var død for et hvert menneske. For alle. Og derfor også for Esaus efterkommere. Og Paulus tog konsekvensen af det, som ingen anden i den første tid forstod, at hvis det er tilfældet, så står jeg i gæld til alle. Så står jeg i gæld til alle. Han beskriver sig selv som den, der står i gæld til alle i Romerbrevet kapitel 1. Han skriver, at han står i gæld til både grækere og barbarer. Grækere og barbarer, hvad er det for nogen?
Grækere kender vi måske. Thomas talte lidt om Aristoteles i onsdags. Aristoteles taler også om grækere og barbarer. I sin etik har han et afsnit, hvor han beskriver, at der findes forskellige typer af mennesker i den her verden. Der er sådan en kontinuum af mennesker. På den ene, ude i den ene side, der har vi den vise mand, som ved, hvad der er godt, og som handler rigtigt i alle situationer. Og så ude i den anden ende, der har vi tåben, som ikke har kendskab til det gode, og som forfølger det onde. Og ind imellem har vi så forskellige andre mennesker, som enten ligger tættere på tåben, eller tættere på den vise mand. Og så har vi to typer, der falder ud for kategorien. Den ene, den er Gud. Gud, den vise mand, kan ikke måle sig med Gud, siger Aristoteles. Og så ud for den anden, på den anden side, uden for kategorien, har vi det dyriske menneske. Og Aristoteles siger, at det dyriske menneske, det er det menneske, der slet ikke har nogen moralsk bevidsthed. Det er meget sjældent, man møder sådan nogle mennesker, siger han, men der findes en del af den slags blandt barbarerne, som ligger nord for Grækenland. Men Paulus har fået en vision om, at Jesus han er død for alle, for at alle de, der lever, ikke længere skal leve for sig selv, men for ham, som døde og opstod for dem, og derfor står han i gæld for alle, gæld til alle, også til grækerne. Og der var flere vise mænd, hvis man spørger Aristoteles. Men også til barbarerne. Også til dem uden moralsk bevidsthed overhovedet. Vi bliver nødt til at modificere ordene fra Malakias bog. Ellers må vi smide hele det nye testamente ud. Sådan er det. Når Jesu døde opstandelse indtræffer der sig en ny frelseshistorisk situation. Det viser sig, at ordet om Guds had til Esau, og til alle dem, som Esau repræsenterer, alle dem, der står uden for pagten, hedningerne, det var ikke Guds sidste ord. Gud rækker nu hånden ud mod Esau og mod Esaus efterkommere og siger, jeg vil også gerne vandre med dig. Dermed åbner sig også en ny mulighed for, at Jakob og Esau kan blive forsonet med hinanden. Der åbner sig en ny mulighed, for hvis Gud har taget imod Esau, hvorfor skulle Jakob så ikke gøre det samme? Kunne det ikke være, at Jakob så også vil tage imod Esau, og han ikke vil gå sin vej, hvis Esau kommer grædende hen til ham? Som vi læste om i går i 1. Mosebog, kapitel 33. Men der er et problem. Problemet er, at de fleste af Jakobs sønner, de har ikke taget imod evangeliet om Jesus. De anerkender ikke, at Gud har taget imod Esau. Derfor har de heller ikke et incitament til selv at gøre det. Hvorfor skulle de så tage imod Esau? Men der er en undtagelse. Måske er der flere, men der er i hvert fald en. Ikke så stor en undtagelse. Men der er en undtagelse oppe i Rom. En kristen menighed i Rom er en undtagelse. Menigheden i Rom er en blandet menighed. Det vil sige, det er en menighed, hvor jøder og hedninger mødes sammen for at tilbede Gud. Det er som om, at visionen om, at Esau og Jakob skal blive forsonet, den er begyndt at tage form op i Rom. Af en lille menighed derom. Vi ved ikke helt, hvor stor den var. Kæmpe stor var den, ikke? Men det er det som om, at Jakob og Esau, de vil begynde at forsone sig med hinanden. Der er bare sket det, at Esau er begyndt at se ned på Jakob. Der er bare sket det, at de hedninge kristne er begyndt at se ned på de jødekristne. Det ser ikke godt ud. De fleste jøder anerkender ikke evangeliet om Jesus.
og ordene om, at Gud nu kalder på hedningerne, og dermed også på Esau. Og de hedninge kristne i Rom er begyndt at se ned på deres brødre og søstre af jødisk herkomst. Og ikke nok med det. I Romerbrevet 14 kan vi se, at de begynder at blive beskrevet, at de jødekristne bliver begyndt at blive beskrevet som de svage i troen, men ikke nok med det. De begynder at lege med tanken om, at Gud har forkastet sit folk. At Jakobs sønner er blevet stødt udenfor til fordel for Esaus sønner. Hvis det er den tanke, der får lov til at brede sig, så kommer der ikke til at ske nogen forsoning mellem Jakob og Esau. Fordi så er Jakob udenfor. Visionen om Esau og Jakobs forsoning, som var begyndt at tage form i Rom, er altså truet. Drømmen er lige ved at briste, før den rigtige er begyndt. Det er den situation, som Paulus taler om i Romerbrevet kapitel 9-11. Og Paulus ønsker at overbevise de hedninge kristne, som han taler primært til i Romerbrevet kapitel 9-11, om det, om visionen om, at jøder og hedninger skal forenes i tilbedelsen af den ene sande Gud. Han begynder at tale til dem om, at Gud ikke har forkastet sit folk, selvom det måske kunne se sådan ud. Jeg prøver at vende os imod Romerbrevet kapitel 9-11. Og jeg, der har en bibel med, kan jo med fordel slå op på side 1029. Hvis vi har den samme udgave i hvert fald. Paulus begynder sit argument i Romerbrevet kapitel 9-11 med at tale om sit forhold til Israel, om Israels forhold til Gud. Hvis vi kan få den første slide fra Romerbrevet kapitel 9. Så siger Paulus på den her måde: jeg taler sandt i Kristus, jeg lyver ikke, og min samvittighed kan i Helligånden bevidne, at jeg har en stor sorg, der altid piner mit hjerte. Jeg ville ønske, at jeg selv var forbandet og skilt fra Kristus, hvis det kunne hjælpe mine brødre og landsmænd. De er jo israelitter. De har førstefødselsretten og herligheden og pagterne og loven og tempeltjenesten og løfterne. De har fædrene, og fra dem er Kristus kommet som menneske. Han, som er overalt og alle. Gud, ham vær lov til evig tid. Amen. Jeg taler sandt i Kristus. Jeg ville ønske, at jeg var forbandet, hvis det kunne gavne mine landsmænd. Hvad er der sket? Jakob har fået alt. Han har fået førstefødselsretten. Han har fået herligheden, pagterne, loven, tempeltjenesten, løfterne. Og så tager han ikke imod den største og definitive gave, som Gud har at give, nemlig sin egen søn. Hvorfor tog Jakobs efterkommere ikke imod evangeliet om Jesus? Paulus beskriver det i Romerbrevet kapitel 10. Så vi kan få den næste. Kapitel 10, vers 1. Brødre, af hele mit hjerte ønsker jeg og beder til Gud om, at de må frelses. For det vidnesbyrd må jeg give dem, at de har nidkærhed for Gud, men uden forstand. De kender jo ikke Guds retfærdighed, men søger at hævde deres egen. Og derfor har de ikke underordnet sig under Guds retfærdighed. For Kristus er inde på loven til retfærdighed for enhver, som tror. Hvorfor har jøderne ikke taget imod evangeliet om Jesus? Det er, fordi de ikke kender Guds retfærdighed, siger Paulus. I Romerbrevet kan man se, at Paulus trækker på en tradition fra det gamle testamente, hvor Guds retfærdighed er synonym for Guds frelse. Så Paulus siger, at de kender ikke Guds frelse. Det er derfor, de ikke tager imod frelseren fra Gud. De kender ikke Guds frelse. De søger at hæve deres egen retfærdighed, deres egen frelse.
hvad der sker. De begynder at henvise til deres egen overholdelse af loven, som det, der på en måde retfærdiggør, at de hører til hos Gud. Det er ikke sådan, det beskrives i det gamle testamente, at udvælgelsen foregår. At udvælgelsen gives, fordi man overholder loven. Går den anden vej. Man bliver udvalgt, så får man loven. Og så skal man følge loven. Selvfølgelig. Men de begyndte at forstå sig selv som dem, der er værdige til at være det udvalgte folk, fordi de følger Guds lov. De har glemt historien om Jakob. De har glemt historien om Jakob. De har glemt, at historien om Jakob taler om et folk, der må modtage en stor, stor gave, selvom de på ingen måde er værdige til det. Så vi i går, det er historien om Jakob hele vejen op igennem. Det er historien om et folk, der får en gave, en stor, stor gave fra Gud, selvom de på ingen måde er værdige til det. Og dermed så har de også glemt historien om Gud. De har glemt, hvem Gud er, nemlig at Gud er den, der giver sin nåde til den, der ikke er værdig til det. Men har Gud så forkastet sit folk? Og det er nu ikke. Og de nu forkaster Jesus. Det er den tanke, man begynder at lege med i vis kreds i Rom. Kapitel 11, næste slide. Jeg spørger nu, har Gud da forkastet sit folk aldeles ikke? Jeg er jo selv israelit af Abrahams slægt, af Benjamins stamme. Gud har ikke forkastet sit folk, som han først har vedkendt sig. I ved jo, hvad skriften siger i stykket om Elias. Hvordan han træder frem for Gud og anklager Israel. Herre, dine profeter har de dræbt, og dine alter har de revet ned. Jeg er den eneste, der er tilbage, og mig stræber de efter livet. Men hvordan lyder Guddoms svar til ham? Jeg har stadig 7.000 mand, Elias, tilbage, som ikke bøjer knæ for Baal. Sådan er det også i vores tid, siger Paulus, en rest tilbage, som er udvalgt af noget. Og er det ved noget, er det ikke længere af gerninger. For ellers vil nåden jo ikke længere være noget. Har Gud så forkastet sit folk? Nej, se på mig. Jeg er israelit. Jeg er Jakobs søn. Og jeg har taget imod Jesus. Og jeg har hørt til hos Gud. Hvordan kan du så sige, at Gud har forkastet Jakobs sønner? Der er en rest tilbage. De er få. Og de er udvalgt af noget. Selvfølgelig er det det. For det er jo det, der definerer Guds folk. Guds folk er dem, der har fået en enorm stor gave for Gud, selvom de på ingen måde er værdige til det. Det gælder også den her rest. Fordi det er sådan Gud er, og det er sådan Guds folk er. Paulus begynder så, hvis vi vender tilbage til kapitel 9, og udfolde Guds frelseshistorie og Guds måde at virke på i historien. Ikke i begrebsverdenen, i den virkelige verden, i menneskenes verden, i din verden, i min verden, i folkenes verden. Der virker Gud. Og Paulus begynder nu at udfolde, hvordan Gud virker i den virkelige verden. For at svare på spørgsmålet, har Gud forkastet sit folk. Kapitel 9, vers 6. Næste slide. Dog ikke sådan at forstå, at Guds ord er slået fejl. Det er ikke alle, som kommer fra Israel, der er Israel. Og det er heller ikke alle Abrahams efterkommere, der er hans børn. Det hedder jo, det er efter Isak, dine efterkommere skal have navn. Det betyder, at det ikke er hans kødelige børn, der er Guds børn, men det er de børn, som løftet handler om, der regnes for hans efterkommere. Det er ikke alle Abrahams børn, der er Abrahams børn. Hvad mener du med det? Hvis man er Abrahams børn, eller Abrahams børn. Nej, men Abrahams børn er et udtryk for Guds folk. Det er ikke alle Abrahams kødelige børn, der hører til Guds folk. Ifølge den gamle venlige tradition. Det er efter Isak, at Guds folk skal have navn, ikke efter Ismael. Det er efter Jakob, at Guds folk skal have navn, ikke efter Esau. Det er løftet, der definerer udvælgelsen. Det er løftet, den slægt, som løftet om velsignelse er knyttet til, det er det udvælgte folk.
læser videre fra vers 9. For det var et løfte, han fik: næste år ved denne tid kommer jeg tilbage, og så har Sara en søn. Men ikke nok med det, så er den også, da Rebekka skulle have børn med en mand, hvor far Isak. Endnu inden de var født, at sige, havde gjort noget godt eller ondt, blev der, for at Guds beslutning om udvælgelse skulle stå fast, ikke på grund af gerninger, fordi han selv, men fordi han selv kalder, sagt til hende, altså til Rebekka: den ældste skal trælle for den yngste. Der står jo skrevet: jeg elskede Jakob, men hadede Esau. Det er dem, som løftet om velsignelse. Den slægt, som løftet om velsignelse er knyttet til, det er Guds folk. Hvad skal vi nu sige? Er der nogen uret hos Gud? Aldeles ikke. Han siger jo til Moses: jeg forbarmer mig over, hvem jeg vil, og viser noget mod, hvem jeg vil. Så afhænger det altså ikke af menneskers vilje eller stræben, men af Guds barmhjertighed. Paulus er ved at argumentere for, at Guds ord ikke er slået fejl, at Gud ikke har forkastet sit folk. Og det, at Jakob ikke har taget imod Jesus, at de fleste jøder ikke har taget imod Jesus som Messias, er ikke et udtryk for, at Guds plan er slået fejl. Det er heller ikke et udtryk for, at Gud har forkastet sit folk. Fordi at løftet eller udvælgelsen, det baserer sig ikke på menneskets stræben eller gerninger, som der står. Så afhænger det altså ikke af menneskers vilje eller stræben. Det er lidt en lidt flot oversættelse, en lidt dogmatisk oversættelse. Den græske ordlyd er sådan set mere spændende og mere smuk på sin egen måde. I den græske tekst, så står det, så afhænger det altså ikke af den, der løber, men af Gud, som viser barmhjertighed. Udvælgelsen hviler på løftet om velsignelse, ikke på Jakobs evne til at løbe. Ikke løbeevner, det afhænger af. Derfor er udvælgelsen heller ikke i fare, selvom Jakob svigter. Fordi udvælgelsen baserer sig ikke på Jakobs evne til ikke at svigte. Den baserer sig på løftet om velsignelse til Jakobs slægt. Den er overhovedet ikke i fare. Det afhænger ikke af den, der kan løbe. Det afhænger ikke af Jakobs evne til at løbe, men det afhænger af Gud, som viser barmhjertighed. Paulus er optaget af at argumentere for, at Gud ikke har forkastet sit folk. Nu bevæger han sig over i at beskrive Gud som pottemageren i kapitel 9, vers 22-23. At Gud er som pottemageren, der har forskellige kar. Nogle bliver lavet til daglig brug, andre bliver lavet til om søndagen, når vi holder fest, når vi får gæster. Og Gud kan have forskellige formål med sin kar, og Gud har lov til at have sin vilje med sine kar. Han er pottemageren, han laver karne. Og så siger Paulus, vers 9-22, jeg tror vi har den på en slide. Og hvad nu om Gud, der vil vise sin vrede og åbenbare sin magt? I stor langmodighed har båret over med de kar, som var genstand for hans vrede og bestemt til ødelæggelse. Og gjort det for at åbenbare, hvor rig hans herlighed er over de kar, som han har forbarmet sig over, og som han forud havde bestemt til herlighed. Snakker du om, Paulus? Snakker om de karne til daglig brug og de fornemme kar. Hedningerne, som er karne til det daglige brug, og Jakobs sønner, som er karne til fornemme brug. Og hvad nu om Gud, som vil vise sin vrede og åbenbare sin magt, i stor langmodighed har båret over med de kar, som var genstand for hans vrede? Esaus efterkommer hedningerne. Hvad vil Gud have, man i stor langmodighed har båret over med dem, for at vise sin herlighed på, hvem Jakobs sønner
Hvad nu, hvis det er sådan, det er? Hvad nu, hvis det er sådan, det er, at Gud han har vist noget mod hedningerne, for at vise en stor herlighed på sin søn, Jakob? Ja, hvad så? Altså, Paulus. Ja, så skal du måske holde op med at lege med tanken om, at Gud har forkastet sit folk. Ja, det er Paulus siger. Skal du måske holde op med at lege med tanken om, at Gud han har stødt Jakob udenfor? For det kan være, at Gud har vist noget imod dig for at vise sin herlighed på sin søn, Jakob. Paulus udvikler den her tanke yderligere i Romerbrevet kapitel 11, vers 11-12. Vi skal få den næste slide. Stadigvæk optaget spørgsmål, har Gud forkastet sit folk? Jeg spørger nu, snublede de, kapitel 11, vers 11, jeg spørger nu, snublede de for, at de skulle falde? Aldeles ikke. Det er et fantastisk udsagn, ikke? Snublede de for, at de skulle falde? Hvad er forskellen på at snuble og falde? Der er åbenbart en forskel. Det var meningen, de skulle snuble. Men det var ikke meningen, de skulle falde. På en eller anden måde, så var det meningen, de skulle snuble. Det var meningen, de skulle gå fejl af målet i starten. Men det var ikke meningen, de skulle falde ud af udvælgelsen. Det var ikke meningen, at løftet om velsignelse til Jakobs sønner skulle annulleres. Og det er så Paulus siger. Snublede de for, at de skulle falde aldeles ikke, siger Paulus. Men ved deres fald kom frelsen til hedninger for at ægge dem til misundelse. Paulus tænker kirkehistorisk her. Han tænker på, hvordan det var, hvordan de gik til synagogen, og hvordan de blev smidt ud igen. De gik til synagogen, og de blev smidt ud igen, og så gjorde de det samme igen, og så tænkte de, okay, så går vi til hedningerne. Og det gjorde de så. Og hedningerne tog imod evangeliet om Jesus og gik ind i Guds rige, mens jøderne blev siddende udenfor. De snublede. Men snublede de for, at de skulle falde? Aldeles ikke. Men det, at de snublede, det gjorde, at evangeliet kom til hedningerne. Det var det mening med. Det var, at nåden skulle falde på hedningerne. For at når israeliterne og Jakobs sønner så den store nåde og barmhjertighed, som Gud han øste ud over Esaus sønner, så ville de blive misundelige. Og så ville de tænke, den nåde vil vi også have del i. Og så ville de vende sig til Gud. Kapitel 11, vers 25. Brødre, for at I ikke skal stole på jeres egen klogskab, vil jeg have, at I skal kende denne hemmelighed. Der hviler forhærdelse over en del af Israel, indtil hedningerne kommer fuldtalligt ind. Så skal hele Israel frelses, som der står skrevet. Her har vi Paulus' vision om den store vækkelse. Kan I høre, at visionen om den store vækkelse har en særlig klang? Billedet, som Paulus skal male om den store vækkelse, har en særlig farve, en særlig glød. Noget særligt, han taler om. Han taler om den store vækkelse. Det må jo være en stor vækkelse, han taler om. Hedningerne, der skal gå fuldtalligt ind, og hele Israel skal blive frelst. Der hviler forhærdelse over Israel. Indtil hedningerne kommer fuldtalligt ind, så skal hele Israel frelses, som der skal stræde. Vers 26. Befrieren skal komme fra Sion, han fjerner ugudelighed fra Jakob. Dette er min pagt med dem, når jeg tager deres synder bort. I forhold til evangeliet er de fjender, og det er de for jeres skyld. Men i forhold til udvælgelsen er de elskede, og det er de for fædrenes skyld. For sine nådegaver og sit kald fortryder Gud ikke.
Israel er fjende i forhold til evangeliet. Og det er de for jeres skyld, siger Paulus. Og man skulle forestille sig, at det var nok til, at Jakob kom udenfor. Kan man forestille sig noget værre end at være fjende af evangeliet? Fjende er det ord om, at Gud sender sin søn til verden, fordi han har verden kær og giver sit liv for det, for dem. Men Paulus siger, at de er fjender af evangeliet for vores skyld. For at når de snubler, så kommer evangeliet til os. Men de er stadig Guds elskede og udvalgte folk. For sin nådegave og sit kald fortryder Gud ikke. Fortryder ikke den store gave, han giver. Vers 30. For ligesom I engang var ulydige mod Gud, men nu har fundet barmhjertighed, som følge af deres ulydighed. Sådan er de nu også blevet ulydige, som følge af den barmhjertighed, som er vist jer. For at også de kan finde barmhjertighed. For Gud har indesluttet alle i ulydighed, for at vise alle barmhjertighed. Jakobs sønner er blevet ulydige, og det er de blevet for hedningernes skyld. Hedningernes skyld er blevet lydige, men det er blevet for Jakobs skyld. Nu er de så ulydige. Og det er et udtryk for, hvordan Gud arbejder med folkene. Ikke i begrebsverdenen, men i den virkelige verden. Med nationerne. Det er udtryk for, siger Paulus, at Gud han lukker alle inde i ulydighed for at vise alle barmhjertighed. For Gud har indesluttet alle i ulydighed for at vise alle barmhjertighed. Jakob er indesluttet i ulydighed nu, siger Paulus. Det er det, I kan se. Men leg ikke med tanken om, at det er fordi Gud har forkastet sit folk. Leg ikke med den tanke. Gud han har indesluttet alle i ulydighed for at vise alle barmhjertighed. Også sit elskede folk, Israel. Det her ord med Gud, han har indsluttet alle i ulydighed for at vise alle barmhjertighed, det er jo et vers, som rejser en masse spørgsmål, som det kan være svært at svare på. Jeg vil sige, at det i hvert fald betyder tre ting. Det betyder i hvert fald tre ting, og det betyder i hvert fald for det første, at du aldrig må se på et andet menneske som et menneske, som definitivt er forkastet af Gud. Du har ikke lov til at se på noget menneske som et menneske, som er definitivt forkastet af Gud. Det kan godt være, at du kan se et ulydigt menneske, men så kan du se på det menneske som et menneske, der er indesluttet i ulydighed, for at det kan få lov til at erfare Guds barmhjertighed. Også de dyriske mennesker, som Aristoteles taler om. Malakias' ord om Guds had til Esau var ikke Guds sidste ord. Esau blev indesluttet i ulydighed, for at han kunne få lov til at finde barmhjertighed. Jeg er ikke sikker på, at jeg kan gennemskue dybden i det her ord, men det er det, Paulus siger. For det andet, hvis du oplever dit liv som indviklet i synd og ulydighed, så har du lov til at tro, at det er fordi, at du skal få lov til at erfare Guds barmhjertighed. Så er det fordi, at du skal finde barmhjertighed hos Gud. Hvis du finder oplever dig selv som viklet ind i synd og ulydighed, så er du lov til at tro, så er det for, at Gud han vil vise dig barmhjertighed.
Jeg er ikke sikker på, at jeg kan forstå dybden af de ord, men det er det, Paulus siger. Og det betyder, at der er håb for sådan en som dig og sådan en som mig. Det er Gud, for det tredje, har indsluttet alle ulydighed for at vise alle barmhjertighed. Det tegner også et særligt billede af Gud. Det tegner et billede af Jakobs Gud. Det tegner et billede af den Gud, der giver en ufattelig stor gave til den, der på ingen måde er værdig til det. Det tegner et billede af den Gud, som ikke giver sine gaver til gengæld. Det er præcis det billede af Gud, Paulus slutter Rombrevet kapitel 11 af med. Jeg kan ikke huske, om vi har den slide. Rombrevet kapitel 11, vers 33, som vi hører godt efter. Paulus siger, o dyb af Guds rigdom og visdom og kundskab, hvor uransagelig er hans domme, og hvor usporlige er hans veje. Jeg er glad for, at du siger det, Paulus, for jeg kan ikke forstå det hele. For hvem kender Herrens tanker, og hvem kan være hans rådgiver? Hvem har givet ham noget først, så han må gøre gengæld? Det er det billede af Gud, der bliver tegnet i historien om Jakob. Det er det billede af Gud, Paulus tegner i hele Romerbrevet kapitel 9-11. Hvem har givet Gud noget først, sådan, så han må gøre gengæld? Ikke sådan, det fungerer. På en eller anden mærkelig måde, så fungerer det på den måde, at Gud han indeslutter alle i ulydighed for at vise den barmhjertighed. Hvem kender Herrens tanker? Hvem kan være hans rådgiver? Hvem har givet ham noget først, så han må gøre gengæld? For ham, ved ham og til ham er alting ham være ære til evig tid. Amen, siger Paulus. Måske er på tide, at vi vender tilbage til temaet for de her to bibeltimer. Drømmen om det perfekte fællesskab og drømmen om den store vækkelse, som jeg tænker er en drøm, en vision. Jeg bryder mig ikke om at beskrive det som en drøm, faktisk. For det er ikke en drøm, det er en vision, som Gud har. Og som skal blive til virkelighed. En vision om, at hedningerne skal gå fuldtalligt ind. Og en vision om, at hele Israel skal frelses. Det er omdiskuteret, hvad det betyder, om det hele Israel skal frelses. Om det betyder alle jøder til alle tider, eller om det betyder den trofaste israelit, der holder sig til Gud, til Guds nåde. Uanset hvordan det skal forstås, så er det en stor skala, vi taler om. Så det er en stor vision, som Paulus ruller ud for os. At hedningerne skal gå fuldtalligt ind, og at hele Israel skal blive frelst. Og det er samtidig visionen om det perfekte fællesskab. Det er samtidig visionen om den dybe, dybe fred i enhver relation, og visionen om freden mellem nationerne. Mellem Gud og mennesket, og mennesket og naturen, og naturen og Gud. Den dybe, dybe fred. Rombrevet kapitel 15 viser Paulus os, at visionen om det gode fællesskab i menigheden, det er en vision, som er en vision om en kosmisk fred. I virkeligheden, Rombrevet kapitel 15, vers 7, der siger Paulus, tag derfor imod hinanden, ligesom Kristus har taget imod jer til Guds ære. Det var visionen om det gode fællesskab i Rom. Tag imod hinanden, ligesom Jesus har taget imod jer. Så får I det godt med hinanden. Men den vision er et udtryk for en større vision, som Paulus kommer med lige bagefter. Hvad jeg siger er... Hvad jeg siger er, jeg siger ikke bare, tal ikke bare om jeres lille fællesskab i Rom, jeg taler om noget, der er større. Hvad jeg siger, det er, at Kristus er blevet tjener for de omskårne, for at vise, at Gud har talt sandt, for at stadfeste løfterne til fædrene. Men hedningerne skal lovprise Gud for hans barmhjertighed, sådan som der står skrevet.
Derfor vil jeg prise dig blandt folkene. Jeg vil lovsynge dit navn. Israel skal prise Gud blandt folkene. Og igen hedder det, siger Paulus, glæd jer i folkeslag sammen med hans folk. Hvad jeg siger er, tag imod hinanden, ligesom Kristus har taget imod jer. Hvad jeg siger er, det er, at folkeslagene skal komme sammen og tilbede skaberen af alle folk. Folkeslagene sammen med hans folk. Visionen om det perfekte fællesskab er en vision om den dybe fred mellem mennesker og mellem nationerne, mellem Gud og verden. Og det er en vision, som tegner et billede, et særligt billede af Gud. Fordi det er en vision, der tegner et billede af Gud, der lukker den uværdige ind. Jakob, som er den uværdige, og hedningerne, som er den uværdige, bliver lukket ind i forhold til Gud. Vi nærmer os afslutningen. Kom måske til at gå lidt over tiden. Velkommen til at gå, hvis I er blevet trætte. Men I skal slutte af med at tale en lille smule om, hvad det vil sige at leve i en værdighedskultur. Visionen om den store vækkelse er, tegner et billede af Gud, som den, der lukker den uværdige ind. Visionen om det perfekte fællesskab tegner det samme billede af Gud. Og det har noget at sige til mennesker, der lever i en værdighedskultur. Ligesom man gjorde på Paulus' tid, og ligesom vi gør i dag. Vi har snuset lidt til det, når vi har talt om grækere og barbarer. I antikken havde man det med at dele verden op i modsætningspar. Modsætningspar, hvor den ene par var den privilegerede, og den anden var den mindre privilegerede. Hvor den ene par var den særlig værdige, og den anden par var den mindre værdige. Hvor der selvfølgelig følger rettigheder med værdigheden, og færre rettigheder med den mindre værdighed. Vi møder nogle af de her modsætningspar i det nye testamente. Grækere og barbarer, jøder og hedninger. Et andet par, som vi ikke møder i det nye testamente, som var meget udbredt, så er det modsætningsparet mellem den uddannede og den uuddannede. Mellem mand og kvinde. Mellem den frie og slaven. Mellem det voksne, den voksne og barnet. Der er forskellige grader af værdighed knyttet til de her par. I Galaterbrevet kapitel 3, vers 20, adresserer Paulus den her værdighedskultur. Nu kan du tale om, hvordan det er i fællesskabet med Jesus, hvordan det er i den kristne menighed. Og der siger han, her hos os, i Jesus og hos os, der kommer det ikke an på at være jøde eller græker, træl eller fri, mand eller kvinde, for I er alle en i Kristus. Der er ingen, som er mere værdig end den anden. Det kan godt være, at du er vant til at tænke sådan. Det var man ikke i antikken. Vi lever også i en værdighedskultur. Vi stræber efter det, som er højt værdsat i vores kultur. For hvis vi opnår noget af det, der er højt værdisat i vores kultur, så tænker vi, at så vil vi også blive værdsat af dem, vi lever sammen med. Repræsentanter fra de sociale videnskaber kan tale om det, man kan tale om moralsk, eller religiøs, eller kulturel, eller social former for kapital. Ting, man kan tilegne sig, fordi de her ting, de er værdsat. Og hvis man får de ting, der er værdsat, så er der også en chance for, at man selv bliver værdsat og får status og privilegier. Vi har det også i kristne kredse, vi er ikke så vilde med at tale om det. Vi kan godt finde på at stræbe efter, at de kommer med i de rigtige udvalg. Få de gode tjenester. Fordi så får vi en kristelig kapital.
får vi del i det, der er værdsat hos os. Og så tænker vi, så kan det være, at vi også er værdsat. Måske du synes, det er svært at leve i en værdighedskultur som vores. Jeg tænker, at du kan komme i tanke om ting for dit eget liv måske. Hvor du føler, at din værdighed er truet, fordi at der er en kapital, som er svært for dig at få fat i. Jakobs og Esaus Gud har noget at sige til os, der lever i en værdighedskultur. Og det er godt mærke til, hvad han ikke siger. Gud siger ikke, at du er god nok. Gud siger ikke til dig, at du er god nok. Han ved godt, der er noget i dit liv, som ikke er, som det skal være. Han ved godt, der er noget i dit liv, som ikke bare et bidrag til freden. Og han vil, at du skal arbejde med de ting. Du skal bekende dem for ham, og du skal arbejde med dem. Sådan så de ting, der ikke bidrager til freden i verden i dit liv, ikke får lov til at definere dit liv. Gud siger ikke til dig, at du er god nok, som om du skulle være den eneste i hele verden, der var god nok. Altså. Hvorfor skulle du ikke have noget at arbejde med? Men Gud han siger til dig, at han vil, at du skal være hos ham. Han siger, jeg vil, at du skal være hos mig. Jeg vil gerne hjælpe dig. Og når du ikke kan gå mere, så vil jeg gerne bære dig. For jeg er ikke en Gud, der giver mine gaver til den værdige. Det er ikke den Gud, jeg er. Jeg er Jakobs Gud, og jeg er Esaus Gud. Og det betyder, at jeg også vil være din Gud. Det er det, som Gud siger til dig. Lad os bede. Kære Gud, vores far i himlen, vi takker dig, fordi du taler til os på den måde. Os, der er som Jakob og Esau, der ikke er værdige. Men vi takker dig for, at du ikke regner på værdighed. Men at du siger til os, at jeg vil være jeres Gud. Og kære Gud, vores far i himlen, det satser vi på. Amen. Tak for det, Claus.